Velkommen til de danske mesterskaber i femkegler. Vi er i dag nået frem til finalen, og det er en lækker bisken mellem Erling Sørup og René Henriksen. Og det er en lækker bisken simpelthen, fordi det er de to stærkeste spillere i feltet, der har kæmpet sig frem til finalen. Og det bliver rigtig, rigtig spændende at se faktisk de to bedste femkeglespillere i Danmark kæmpe om det danske mesterskab. Og det bliver så René Henriksen, der skal lægge ud. Han må ikke score i udlægget. Og den bliver der godt nok noget hård her. Og gul bal går ind i pindene. Det giver fejl 4. Det må vi sige, det var faktisk en ret dramatisk start på kampen. Der bliver også grinet lidt, fordi det er meget usædvanligt. Det er måske lidt starten af over der ved René Henriksen, fordi det var, han er en super stærk spiller. Det plejer han ikke at lave sådan nogle fejl der. Og der er så en chance her på en langbal til Erling. Han lå lidt lige på. Kan måske lige, hvis den er hård nok. Og det er den, så kan han få blejt. Og det giver så yderligere 3 point. Og så en mørk bal her til René. Det er ligesom det, spillet går ud på, eftersom så man skiftes til det, og kun har et stød hver gang. Så er det ultimative, det er selvfølgelig at score, men også at dække af. Og der bliver spillet til 50 point, og det er bedst af 5 sæt. Ja, det var ikke det store problem for René at ramme den her. Og han er rigtig dygtig, fordi han får den dækket af. Så Erling, han vil spille en spids her. Kort lang bande, og så dirigerer hvid op i keglerne. Og det gør han super, super flot. Allerede her får vi det første bevis på, hvor dygtige de her to spillere er. Det var rigtig godt lavet. Score og dækker af. Det får os ikke bedre. Ja, René han prøver fuldstændig tilsvarende. Og den er også god. Altså igen en bekræftelse på, at det er to rigtig, rigtig dygtige spillere, vi har ved bordet. Lægger rigtig flot ud. Og nu er spidsen knap så spændende, så ja, Erling han er nede og kigge på tredje bande her, for han vil spille en kvart. Både Erling og René er meget, meget dygtige trebande kambolespillere. Så det der med lige at køre rundt i banderne, det er ikke noget problem. Til gengæld her var det ikke præcis nok. Men det var også svært at spille den der kvart. Den var ikke på nogen måde givet på forhånd. Og der ligger så en langbal her til René, men den røde bal ligger jo lidt i vejen. Har sådan en temmelig skrå vinkel, det gør det bestemt ikke nemmere at komme for tykt på her. Ja, den kunne måske i princippet godt være gået ind og taget midt af striben, men rød kom i vejen, så. Og det gav faktisk en fornuftig ball her til Erling. Igen, hvid ligger noget langt væk fra midten, så ja, han får ikke midt af striben med her. De to spillere er altså rigtig, rigtig dygtige til langballer. René prøver at presse ballen her. Han er meget lige på. Der han rammer den faktisk
Det er selvfølgelig forkert at sige for godt, ikke? Men den bliver lige en anelse for tyk. Til gengæld så meget smukt, for han placeret sin stødball. Den, som Erling nu skal støde efter. Inde i hjørnet og inde i banden, så det bliver knap så sjovt her for Erling. Han har selvfølgelig overhovedet ikke noget problem med at ramme den. Prøver at gå ned bagom, men den der, den bliver for bred. Og det var måske med vilje, han prøver at lægge gul og hvid på linje, men ja, han overkig her, fordi han kan spille en kvart på den gule, og så tyndt på højre side, og så simpelthen dirigere hvid bal op i rød. Og rød kan derefter gå ind i pindene, hvis han rammer den rigtig, rigtig godt. Den skal altså ramme super godt her. Men muligheden er der. Ja, flot med den røde. Og den gule kommer også. Et super, super stød her af René Henriksen, som kom så skidt fra start. Han laver lige 14 point her. Og det er godt nok meget, når man spiller til 50. Der ligger sådan en spids her til Erling. Han rammer han også meget, meget fint. Og får dækket af. Så en føring på 6 point, 23-17 til René. Men det er altså, det er jo ikke på nogen måde afgørende. Ja, han kan jo så åbenbart se gul her. Og det var måske med vilje det der, at smide gul ned bag ved rød. Og han fik blegt med der. Og hvis det var planlagt, så var det faktisk superspil. Sådan meget taktisk at udnytte rødball til at gemme, i det her tilfælde, den gule om bagved. Også rimelig smart spillet. Han har ikke ret meget styr over, hvad der ligger bagefter. Eller det har han sådan set slet ikke, men der var ligesom en dobbelt chance der med både med at gå i kejlerne og så lå rød og vente dernede. Men der ligger en rigtig god langball her. Ja. Uha. Og han får også rødt med her. Det sidste var heldigt, men selvfølgelig langballen var super godt ramt. Og derfor så scorer han nu 14 point igen. Og nu må vi sige, at Erling han er helt vild på den. Bagud med 20 point. Det ligger i den grad til René Henriksen, det første sæt her. Fordi den her, den er heller ikke specielt morsom, den som Erling støder på nu. Ah, det er smart lavet. Og spille hvid ind på rød, og så op i pindene. Det var flot. Og slipper pænt fra den, fordi de ligger ligesom parallelt med den korte bande her, så... Så den er ikke så nem. Vi kan se, hvis han spiller på venstre side af gul, så har han jo et problem med, hvor han skal gøre af hvid. Ja, han forsøgte her, men det duede ikke.
Ja, det var noget skidt, René han fik lavet der, fordi han åbnede fuldstændig op, og flot spil her af Erling. Laver 10 point, og lige pludselig er den der 20 points føring skrumpet ind til 5 point. Ja, det var heller ikke den mest oplagte langpal, men han får da scoret 3 point, og det er jo vigtigt, når man er så tæt på de 50. Så er det ligesom om, at det bare eneste point her, det er noget, der dur. Spiller en kort kvart. Han klemmer den, men han fik ikke klemt den nok. Til gengæld fik han dækket af. Den ligger ikke helt til en kvart her. Den ligger sådan lidt for... Det gule ligger ikke rigtig så godt til en kvart. Så han vælger simpelthen at spille forbanden her. Og igen får han ikke fat i kejlerne. Men han får dog trods alt blejt igen. Og mangler nu kun 4 point. Og det er virkelig, virkelig kritisk her for Erling, fordi hvis han overhovedet giver René noget som helst at kigge på, så lukker han jo. Den er ikke god nok. Ej, svært også, men ja, og så kommer der en lukkebal. En langbal, han ligger lidt skråt på, så han skal ind og have fat i noget inden for midterstriben. En yderpind, det er ikke nok. Den fiser lige udenom. Og nu kan han ikke komme tættere på, den gode René. Mangler kun en enkelt pind. Eller for den sags skyld, rødt eller blejt. Så Erling han er presset helt i bund. Ja, det er fint her. Og lige at lave 2, den var ikke... super nem. Det var godt lavet. Men da skulle lige have haft lidt mere, så var den også dækket bedre af. Ja, det kniver lidt, at han kan se den. Ja, den bør han nu sagtens kunne ramme her. Uha, en kæmpe fejl, han laver her. Støder direkte ind i pindene. Det giver 2 point som fejlstød. Og han væltede 2 pinde oveni, så det var 6 point til Erling. Dem kan han godt bruge, og nu kommer det værste. Straffen er jo på den måde ikke særlig stor. Nu beder han om at få lagt ballerne op, fordi det er straffen for at lave en fejl i 5 kejler, at man får ball i hånden. Og den kommer til at ligge godt. Og forskellen er her, reglerne er sådan, at hvor man ikke må score i udlægge, så når man får sådan en straf her, så må man gerne score på det oplæg her. Erling mangler 7 point. Han skal have midterpinden og 2 hvide. Og det er lige det, han gør. Meget, meget koldt lavet af Erling Sjørup. Super sikker i den der langbal der, og han var fuldstændig nede i sækken. En kæmpe overraskelse, at René han smed det på grund af den ene fejl. Der smed han simpelthen sættet. Det var godt nok dramatisk. Førte 48-35, det burde have været en sikker sejr i første sæt her til René, og så smed han det ikke. Men også, må vi sige, iskoldt lukket af Erling. Meget, meget flot.
Men der er jo ikke andet for at komme op på hesten igen for René. Man kan jo sige i hvert fald først, at det viste, at René bestemt har muligheder i den her kamp. Men samtidig kan vi så sige, at det viste også, at han må ikke få ikke give noget væk. Så hugger Erling Sørup til som en slange. Ja, der er en langball her jo. Og det er vigtigt, fordi det er ligesom det, spillerne går og håber på. Det er den bedste ball i det spil her, fordi at den kan give en frygtelig masse point. Det så vi her, hvor han får blegt, men han får kun en enkelt pind, så det var på den måde ikke helt optimalt. Og for at lagt hvid ball ind i hjørnet der, det er noget værre noget at skulle støde på. Fordi når gul kommer der ned, hvordan skal gul så komme væk? Ja. Og Erling, han er godt nok heldig her. Det kunne godt være gået galt, og samtidig får han dækket af. Ja, han får ikke ramt den rigtigt i forhold til kejlerne, men til gengæld så får han jo så her blegt. Men Erling, han kan se den. Der ligger en kvart her. Og den er der. Rigtig godt lavet. Rigtig god kvalitet i den her finale her. Det er en fornøjelse at sidde og kigge på. Helt perfekt stød her af Erling. Score og dækker af. Fås ikke bedre. Det ser ud til, at René han sådan set nemt nok kan ramme gul, men problemet er, hvad sker der så bagefter? Ja. Den kommer frem. Og i og med, at hvidball ligger deroppe på midten der, så ser det ud til, at Erling kan forsøge at snitte tyndt på venstre side af hvid, så går den ind i midterstriben. Og laver en masse i en sværball og laver en frygtelig masse point her. Ja, kom lige for tyndt på. Får kun 2 point. Og der var en kæmpe stor forskel på at tage midt af striben. Og en rigtig god ball her. En spids. Det gode ved den er, at den er rimelig nem at lave, og så bliver den helt automatisk sort bagefter. Den brænder han. Det må han ikke. Han skal udnytte sine chancer, René. Specielt kan man sige, efter han smed første sæt der, så han dog helt ned i sækken, og han glemte bare lige at snøre til. Ja, jeg laver blegt her. Og den er selvfølgelig pivåben, men de ligger sådan ligesom parallelt med den korte bande der, så ja. Spørgsmålet er, om man kan spille en forbande, altså spille en korte bande inden gul, og så få gul over i en tværball. Det er det, han prøver på. Man kom for langt ind under den. Ja, det så faktisk ikke ud, som om han kunne det, men det kunne han.
Så det gav ikke rigtig så meget. Ja, ved over og gennem hvid bag rød. Snedigt tænkt. Og her der ligger der sådan en spids. Men gul ligger sådan, at han skal... Ja, han skal have ret meget effekt i. Nu hæver han bagenden af køen for at få mere effekt i hvid bal. Så den ligesom slår sig kortere ned i hjørnet. Men det var ikke super godt regnet ud. Den bliver alt for kort. Ikke fordi på den måde, det var en nem bal, men den var faktisk ikke rigtig i nærheden. Vi har en spids her, og vi har før set Bo Erling og René være dygtige til det. Men det her, det var ikke godt nok. Den er også for blød. Det havde været rigtig godt spillet, hvis den havde været dækket af. Og lige forskellen på det, der her, der ligger der helt åben bal, og hvis ellers han kan gå fri af kontra her, så er helt klart, så laver han midterstriben her, og laver en høj score. Spiller man lidt venstre effekt, sikkert, så han kan gå tyndere på gul og ikke på kontra. Ja, det gjorde han. Og han laver kæmpe score her. På 10 point. Og igen, det er jo rigtig meget til 50. Og det viser noget om, hvor vigtigt det er, ikke, at lægge sådan et strafspark op, som Erling kom til at gøre her. Det var på den måde en fejl, jo. Det var heller ikke helt godt. Ikke fordi sådan en kvart, der er automatisk, men... Han spillede nu også voldsomt hårdt, og det var nok af taktiske grunde, altså med, hvordan han ville have dem til at ligge bagefter, men han fik den slet ikke kort nok. Og den er så knap så sjov her, den gule ligger inde i banden, spiller også kvart her. Ja, det var godt ramt. Og se tempoet der, han forsøger at dække af nede bag rød, men den kommer lige nøjagtigt frem. Fint spids her af Erling. Og selvom den er åben, så er den ikke sådan lidt problematisk. Altså sådan en langbal der, hvis det er det, han vælger, sådan lidt skråt der, det er svært at lave midterstribe på det, og rød specielt ligger i vejen. Kan selvfølgelig også vælge at spille på den anden side af gul, og så får han jo automatisk rødt her. Og det er trods alt 4 point ned i kassen. Det kunne godt være attraktivt. Ja, det er det, han gør. Og så rundt med gul, og så skal vi se, hvad sker der med den. Noget heldigt går den lige bagom der, men spørgsmålet er, om den er hård nok. Det var den lige nuagtigt ikke, og det var faktisk en stor forskel, fordi var den lige rent igennem der, så havde han både fået flere point, og Erling havde fået et dårligt oplæg. Det der er nu selvfølgelig heller ikke det nemmeste. Han har en dårlig vinkel på hvid. Ja, der kan man se, at han kunne ikke undgå den kontra der. Ja, selvfølgelig kunne han det, men altså, det gjorde han ikke, og... nu ligger der en langbal her. Ja, det kan han ikke sådan lige. Den ligger over midten, så han er lige herhenne og hente hjælpeværktøj. Et lille ekstra bundstykke. Eller forlængelse af bundstykket, så han kan nå. Og det gør det selvfølgelig sværere.
Og det er det, der gør, at han ikke laver den. Det er helt sikkert. Får ganske vist scoret 4 point her, det er jo så udmærket, men det er sådan en bal, som man vel i teorien ville sige, skulle give midt af striben. Plus måske endda en af de to yderpinde. Ja, scorer også fint her, Erling, for lige præcis heller ikke midt af striben. Og den der, uha, den er ikke morsom. For det første ligger han alt for tæt på. Og hvis han bare stod ned på gul der, så... Ja, der er kontra og alt muligt, det er uha. Så han er nødt til at spille defensivt her. Skal jeg finde sådan ned i plan. Smider gul ned langs med den lange bande. Og hvid over i hjørnet. Og hvis den har tempoet der, så er det et super spil. Redder sig ud af en meget, meget dårlig position. Men Allen, han kan åbenbart lige få fat i den her. Men den blev for kort. Der var heller ikke meget at arbejde med det her. Men Erling, han laver et smart træk her. Han der gul ligger inde i banden, og dernede i hjørnet der. Så det bliver rigtig, rigtig svært for René at lave noget fornuftigt her. Hvis han skal spille forband og så spille tværbald der, så... skal den rammes rigtig godt. Ja, han er tæt på. Men det var rigtig svært. Og laver samme nummer og lader den hvide ligge inde i hjørnet der. For at gøre det rigtig ubehageligt for Erling. Bliver lidt for åben. Ja, der ligger en kvart her. Men der er stor afstand. Meget spændende anden sæt her. Helt lige. 30-28. Ja, den ramte han rigtig fint her. Den er godt nok ikke dækket af, men... han har ikke efterladt en langbald. Og fører nu med 10 point. Ja, det begynder at give mindelser om det første sæt, hvor René også var langt foran. Her er det dog knap så langt foran. Ja, får kun 2 point her. Det får ikke klemt kvarten nok. Og spiller så med masser af venstre effekt, så han kommer ned i kort bande, går lige op. Men hvad er nu det? En kæmpe fejl, han laver her. For en ting er, at han ikke rammer den sådan, at det gul går op i pindene, men han slet ikke rammer gul. Ja, der bliver bedt om at få et oplæg. Det vil sige, at Erling, han fik 2 point i straf, og det er jo ingenting. Meget, meget lidt. Men den helt store straf, det er, nu får han, og vi har jo lige set før, da han lukkede første sæt, at det er han skrab til. Ja, også her. Og den her gang, der laver han det hele. Alle pindene. Hold da op. Og det var 12 point. Oven i de der 2 point, han fik jo i straf. Det var 14 point, som René lige smed væk der, på grund af en fejl, som altså simpelthen var helt unødvendig. Det var strengt taget ukoncentreret.
Og det er så, hvis det koster ham anden sæt her også, så har han tabt de to første sæt på simpelthen unødvendige fejl. At det er heller ikke godt nok. Den ligger også helt åben. Uha, uha. Vi ligger godt nok et lille stykke fra kort bande, men den der, den kan slet ikke undgå at give point. Spørgsmålet er sådan set bare, om den giver de 6 point, som Erling mangler. Uha, den blev lidt for åben. Den hvide kommer ikke tilbage der. Ja, han er os også. Det var et stød, han burde have lukket på. Og lige så vel som Erling kom tilbage fra en stort set håbløs situation i første sæt, så har René jo nøjagtigt samme mulighed for at lave noget her. Men så skal han jo også have nogle point med. Det fik han ikke her. Det var rigtig, rigtig flot bal, han får lukket med her, Erling. Og vi kan bare konstatere, meget, meget flot stød, og vi kan bare konstatere, altså, når der står 2-0 på tavlen, så kan René bare ryste på hovedet og sige, det var min egen fejl. For han var fuldstændig med pointmæssigt. Hvis han ikke havde lavet de fejl der, så kunne det have stået helt anderledes. Enten 1-1 eller faktisk 2-0 til René i stedet for. Kæmpe fejl, han laver, og det er på den måde ret usædvanligt, at selvfølgelig rammer man ikke alle baller perfekt, og der sker fejl og sådan noget, men så store fejl, det må man ikke lave. Som sagt, det er bedst af 5 sæt, det vil sige, at Erling mangler nu kun 1 sæt, og René skal faktisk vinde de sidste 3 sæt for at vinde DM. Ja, jeg ryster lidt på hovedet der. Den ligger åbenbart ikke så godt. Gul har også en speciel placering her. Den er lige langt væk fra stort set fra alle bander og fra keglefeltet. Så det er ikke så nemt. Den får en på sinkadusen. Og det gør, at han har overhovedet ikke nogen kontrol over, hvad der ligger bagefter. Men han får scoret 3 point, og det må man sige, det var meget smukt på så dårligt oplæg. Og så er spørgsmålet, hvad Allen kan finde ud af her. Ja, jeg spiller bleg, og så triller gul ned i hjørnet. Så den bliver rigtig ubehagelig. Ja, det er super spil. Se helt ind i hjørnet. Det var rigtig godt lavet af Erling. Selvfølgelig meget defensivt, men det er ligesom også nøglen til succes helt klart ved siden af, og selvfølgelig at få lavet nogle point. Den er grim, den her. Stor risiko for kontra her. Ja, han kan ikke lide den. Det er ikke typisk for Renessen at gå ned og så gå op igen. Det er sådan mere amatører, der gør det, fordi de kun tænker, når de har den position, som René har her. Mens de mere professionelle spillere, de tænker det igennem, inden de støder. Han vælger simpelthen den helt, helt bløde løsning derfor, og altså, den er selvfølgelig ikke dækket af, men den ligger der parallelt med kortbandet, det gør det svært for Erling. Jeg kan sagtens ramme vid selvfølgelig, men den er ikke oplagt at dække af på. Thank you.
Ja. En dygtig trebandekampolespiller kan altid finde et eller andet at lave rødt på her. En måde at gøre det på. Ja, igen går han op. Det er altså ikke helt almindeligt. Selvfølgelig er han også under pres. Det er jo en formidabel modstander, han har, den gode René, men det er simpelthen, det er jo ikke derfor. Det er simpelthen på grund af, han kan ikke lide oplægget. Så vælger han at spille spidsen her. Og så måske ind bag ved rød. Det var smart. Men den er jo nem nok at ramme for Erling her. Spørgsmålet er bare, hvad han skal gøre ved det. Han må ikke ramme rød først, det er fejl, men han kan se en masse af den hvide. Men spørgsmålet er selvfølgelig, hvad han skal bruge det til. Arh, det var godt nok også en smart løsning, han lavede der. At prøve at spille hvide lidt på rød. Nu får han en bonus her. Meget, meget heldigt. Kommer hvid rundt der. Det er han selvfølgelig overhovedet ikke nogen kontrol over. Ja, igen. René, han er pladet af her. Han synes ligesom, at han får nogle meget, meget dårlige oplæg. Det er svært for ham at spille noget fornuftigt på det, men her ligger der dog en spids. Selvfølgelig rammes rigtig, rigtig godt. Der er langt fra gul op til keglerne. Ja. Kommer lidt for kort på den. Og føring på 11 point her til Erling Sørup, og det er jo så ikke mere, end det kan René lave i en enkelt indgang. Og igen, Erling Sørup trækket, smider sin gule bal ned i hjørnet. Ja, det var faktisk en rigtig god spids, og prøv at se, hvordan den gule kunne være gået igennem pindene og ned og få bleget også. Der lå rigtig mange point der, og altså det var strengt taget, det var en afbrænder her. Selvfølgelig skulle han langt ind i hjørnet, og det gjorde det ikke til det allernemmeste, men stadigvæk, det var en ball, han burde have lavet noget på. Her rammer han rigtig godt, Erling. Og sørger for at lægge sin gule ball over i lang bande der. Fører nu med 15 point. Ja, så lykkedes det at få point, og det var godt nok ikke det helt tunge, den helt tunge score, men det sænke lykkedes. Jeg kunne selvfølgelig godt have brugt at få midterpinden med der. Og der er så lidt en forskel her. Den her spids her var meget sværere end den, som René brændte før. Og Erling har lavet den bare stensikkert. Der er altså en lille forskel der på de spidser der. Der er Erling altså bare bedre. Og nu begynder det altså at kunne ses på tavlen. Ja, se her igen. Til gengæld får han så godt nok bleget her. Men den er ikke dækket af.
forskel på 13 point, 24-11. Og det er jo indlysende, det er kritisk for René, at han skal vinde de resterende sæt. Ja. Og igen, gul ind i hjørnet der. Rigtig fint stød her af René. Og han er faktisk noget uheldig her med, at han ikke får blind også. Og jeg lå faktisk lige nøjagtigt på den linje der. Og en spids her til Erling. Ja, det var ikke helt så godt. Det har han ellers gjort fint nogle gange, Erling. Også lige den spillede en lille smule hurtigt der, som om det var en automatisk spil. Det var det jo ikke. Den skulle rammes rigtig godt. Ja, og den spiller rigtig godt nu. Og det var faktisk nok til, at han fik lukket det der temmelig store hul, der var kommet her til det sættet. Vi er cirka halvvejs, og det er fuldstændig lige. Og en fejl her, Erling. Ja, det kigger han lidt på, fordi det var også lidt unødvendigt, fordi han ved godt, når han laver den type bal, at hvis han kommer for tyk på, at der kontra, og derfor så skulle han snarere være sikre sig og gå tyndt på. Her ligger også en masse point her. Tværbal under hånden, og så ligger rød dernede, og måske også kan give noget. Altså rødt. Men det kunne han åbenbart ikke, men til gengæld så gemmer han meget flot hvid der nede bagved. Selvfølgelig ikke det helt store problem for Erling at ramme den hvide, men... Ja, her ligger der en... Hvis han spiller forbande for lang bande, så vil gul gå ud på rød. Ja, og så en på hatten. Ja, det er rigtig smart spillet. Hold op, han har også tur i den her. Den er dækket af. Så igen, stadigvæk helt lige 29-30. Spiller kvarten. Ja, det er tæt på. Men det giver en åben bal. Der er jo en kvart her, men der ligger jo også noget der, hvis han kan ligesom på en eller anden måde få lavet rødt her. Han spiller simpelthen kvarten, og meget smart lader gul ligge inde i banden. Og hvis han får den dækket af der, så er det super, super stød, han får lavet her. Det var derfor, han stødte så hårdt. Det var rigtig, rigtig godt lavet af Erling her. Det var helt bevidst, at han stødte så hårdt for at håbe på at kunne lave det, som det lykkes. For den ligger jeg pommeren til. Så skal jeg ned og ramme den her nede i kort bande, altså en langbal, nakkebal. Der skal han nu nok ramme. Men spørgsmålet er, om der ikke ligger noget godt til Erling bagefter.
Uha. Får fat i rød her. Det var fint. Men den er pivet åben. Han kan faktisk snit hvid direkte ind. Det må man godt i det her spil til forskel fra Skomager. Der må man godt støde direkte. Men hvis han spiller tyndt på venstre side, eller på vores højre side af hvid der, og så ind og laver rødt, og så kommer den derover fra en lang bande. Det var fantastisk flot spillet. Og med en føring her, det var en stor scoring, og med en føring her på 46-32, så kunne det faktisk meget vel være et slags vinderstød. Bragt ham snublende nær sejren. For det bliver rigtig, rigtig svært for René at forhindre ham i at lave de sidste fire. Den rammer han godt nok godt, den der kvart. Prøv at se, hvordan han får dækket gul af ned bag rød. Fantastisk stød, han får lavet her, René. Og nu kommer han op på 43. Hold da op, hvor var det flot spillet. Ja, René han kigger op på tavlen, fordi 46-43, det er utrolig spændende det her. Spiller en kvart, den skal han nu nok ramme. Men han får ikke fat i de sidste to hvide, han mangler. Og der har vi så. Ja, er det ikke en slags belønning? Den kom godt nok lidt langt med, den gule der. Havde den lagt lidt højere op, så havde René helt uden problemer lukket med at lave midterstriben. Den er lidt mere problematisk her. Til gengæld kan han overveje, hvis han kan komme til det. Og snit tyndt, det er det, han overkigger på her. Snit tyndt og så lave rødt. Så får han jo det 4 point. Op på 47 og mangler så simpelthen to pinde inde i kejlefeltet. Det er fuldstændig afgørende her. Han kan lukke sættet her. Ja, han fik sine to pinde, men han fik ikke rødt. Og det er en katastrofe. For den der, den er super nem. Den kan han simpelthen ikke brænde, laver rødt her. Tyndt på hvid, og så ned og ramme rød, og så er der lukket. Så er kampen forbi. Og der bliver givet håndtryk. Og super tillykke til Erling Sørup. Men selvom han vandt 3-0, altså på den måde meget klart, så var alle sættene meget tætte og meget dramatiske. Og det var faktisk først her i sidste sæt, hvor han virkelig stak af, den gode Erling. Så tillykke med DM til Erling Sørup.